Goddag og velkommen til Mød Verden. I dag har jeg inviteret Erik B. Jørgensen, som er en af Danmarks allerstørste eventyrere. Han har været patruljeleder i Jægerkorpset, og så har han været i slædepatruljen Sirius. Og i dag vil han fortælle om sine to vildmarksture med sin datter, som han gennemførte, da hun var henholdsvis 3 og 6 år gammel. På den første var de på en 45 dage lang kanotur op i den norske og finske vildmark. Og på den næste tur, der var hun 6, og der var han 45 dage på kano og vandretur med hende i den svenske vildmark. Så det vil vi høre om i dag. Velkommen til. Mange tak. Ja, hvordan fik du ideen til at tage din datter med på vildmarksture? Ja, det er jo ikke noget, der bare opstår, kan man sige, men hvis vi skal dele op i nogle tempo, så var det sådan, at i min teenageår, der læste jeg masser af eventyrbøger. Og der kan jeg huske, at jeg læste om John Andersen, som rejste med sin søn i kano, og Hjalte og Nina Tind, som kørte motorcykel med deres børn. Og det var ikke noget, jeg selv tænkte, jeg skulle, fordi jeg havde ikke lyst til at få børn. Mm. Så det var bare noget, jeg havde læst, og det er sådan noget i baghovedet. Og da jeg så ændrede mening, og jeg fik en datter, så var det, at jeg kunne mærke, at jeg havde svært ved sådan dagligdagen. Altså det var svært at være sammen og lege og føle, at jeg havde et nærvær. Mm. Og det kunne jeg se, at vi havde, når vi var ude i vildmarken. Hvis vi var ude i shelter eller kikkentur og sådan noget, så havde jeg sat tiden af, så tænkte jeg, jeg havde læst de bøger der. Og de sagde alle sammen, det var nemt at rejse med sin datter, og så var det, jeg tænkte, det gør jeg også. Så jeg spurgte moren, er det i orden, jeg tager Karen med på langtur? Mm. Og så sagde hun ja. Ja, og det sagde hun bare ja til. Ja, hun troede ikke på det. Nej. Så det var jo nemt at få lov. Ja. Fordi jeg gik ind og begyndte at planlægge, eller jeg skulle begynde bare lige på nogle plaklister, og sådan tænkte, hvordan kunne jeg gøre det? Og så kom hun sådan nogle timer efter, så stod hun og kiggede på mig og sagde hun, mente du det? Mm. Ja, sagde jeg. Hvor lang tid jeg skulle afsted? Et par måneder, tænkte jeg. Ja. Og hun var helt chokeret, for jeg har aldrig passet min datter i 24 timer alene på det her tidspunkt, hvor jeg så sagde det. Mm. Og så tog vi afsted 8 måneder efter, hvor vi havde planlagt og så forhandlet frem til 45 dage. Mm. Fordi jeg vil gerne ud over ferieperioden, som er 3 uger, og jeg vil også gerne ud over 30 dage, fordi der føler jeg, at når jeg er ude i naturen i 30 dage, så er det som om, at så bliver det hverdagen, altså positivt ment. Fordi vi ligesom faldt i hak med, vi har altså oplevet næsten alt, hvad der kan komme i af vind og vejr, og vi har mødt en masse dyr og sådan noget, så man ligesom bliver mere et med det. Mm. Og den følelse vil jeg gerne give videre til Karen. Mm. Og så var det jo sådan, når vi snakkede op 2 måneder, det var også lang tid, synes moren og den del af familien, og også for min egen skyld, og så 45 dage. Mm. Så var det ligesom blevet konceptet, og det er også det, vi kører videre. Ja, okay. Og hvor rode I fra til? Min første tur, der havde jeg jo nogle tanker om, at når hun var 3 år, at det måtte ikke være en tur, hvor jeg skulle frem. Men det endte så lidt med noget af det alligevel, men det skulle være en tur, hvor vi havde noget varieret, noget vildmark, men det skulle heller ikke være alt for vildt med kæmpe for os. Så jeg fandt helt op i den nordlige Finland, der ligger en by, der hedder Ivalo, og der løber en flod ned til byen, som er 120 km lang, som også vi har nogle fos, og det er man forholdsvis okay. Og så der nordfor ligger der nogle kæmpe søer, så er vi ligesom søerne, og hvis tiden så var med, jamen så kunne vi bære op over bjergene, altså mod strømmen, og så paddle med strømmen ud til Norge, altså nordpå, næsten ud til Kirkenes, hvis nogen kender det. Der er noget, der hedder Munkefjord derude. Mm. Ja, og den anden tur? Den anden tur, der skulle vi jo det samme koncept, men nu var hun jo blevet ældre, så der ville jeg vandre lidt. Mm. Og der, jeg kunne godt lide de øde egne, og for ikke at tage langt væk, jamen, så synes jeg, Skandinavien stadigvæk. Og der her besluttede vi os så bare at tage det nordlige Sverige, for der var en lang flod, der hedder Kaliselven, som går over 500 kilometer, ligesom op fra Norges kant, en bue ned til den botniske bugt. Og over det, der ligger Abisko-området, hvor Kebnekaise, Sveriges højeste bjerg, ligger. Mm. Så det er et yndet vandrested. Så der tænkte jeg, der kunne vi vandre, og så bruge kanonen dernede af og lave nogle småture der, så vi kunne gå lidt mere nu, når hun var 6 år, fordi det kan hun godt. Ja, okay. Og hvad så, hvordan gik det så, hvis vi starter med den første tur? Ja. Hvis vi tager i de helt overordnede rammer, så gik det rigtig godt, fordi at selvfølgelig turen deroppe, det er ikke det fedeste for et barn, der var hun heller hjemme. Mm. Men lige snart vi var blevet sat af og kom i gang, så var det selvfølgelig de første par dage, hvor at alting lige skal ordne sig. Der var vi også lidt uheldige på den første tur, at det blev meget koldt. Mm. Så der havde vi lidt diskussioner om, hvor meget tøj hun skulle have på. Så der kom vi ikke så langt, anden 20 minutter de første par dage, og hun blev hissig og alt muligt andet. Men så fandt vi ligesom vores måde at gøre det på, og så kunne vi padle sådan 4-5 timer dernede af. Ja. Og siden den dag faktisk, der har vi aldrig snakket om tøj. Mm-hmm. Altså, jeg siger bare til hende, tror du ikke, du kommer til at fryse? Måske. Og så skal jeg nok sige til.
Mm. Og så har vi bare tøjet det et eller andet sted. Ja. Så der lærte vi det. Og så fik vi faktisk en forholdsvis rolig og harmonisk tur. Det var ikke engang, hun råbte, hun ville hjem til sin mor eller noget. Og mm. vi fandt vores egen rytme i det, og selvfølgelig med og modgang i dårlig vejr og alting. Mm. Men det har givet os et fælles sprog og en fælles referenceramme, så jeg er slet ikke tvivl om, at det giver os en hel masse. Ja. Ja. Mm. Men jeg tænkte, hvad med for sådan en lille pige der? Hvad synes hun om at ro så mange timer? Det er jo, altså hvis vi sammenligner begge ture, så synes hun jo, hun synes det er jo fedt at være på tur. Især kan jeg se det bagefter, der, når hun, folk spørger, så har det været den bedste tur, men over for mig, så er hun jo en brokrøv. Mm. Altså så når vi skal i gang på den første tur, når det var koldt, så gad hun jo ikke. Og når vi padlede der, så har jeg sagt, vi padler en 4-5 timer, for det passer med, at vi kommer lidt fremad, oplever nogle forskellige ting. Mm. Jeg blev også tilpas træt til, at jeg synes, det er okay at sidde i lejr. Mm. Altså, fordi jeg har lige brugt kroppen, og så kan jeg slappe mere af. Mm. Og under den vej, der prøver vi at holde timehvil, så vi kan holde os gang, og synes, det er sjovt og alt muligt andet. Men min datter, hun har jo mange forslag til, at vi kunne slå lejr her, eller her, der skal ske noget, hun vil gerne lave nogle ting. Mm. Så vi prøver også at lave alle mulige aktiviteter i kanonen. Jamen, hvad lavede I så, når I var ude i kanonen? Det var med at finde på nogle aktiviteter på forskellige måder. Så Karen vil gerne lege derude. Og så vil hun gerne lege gemme, men der er ikke så mange steder at gemme sig. Og så blev det til gætte en lyd. Så gemte hun sig om foran, og så begyndte hun at lave lyd, og så skulle jeg gætte, er det en el, eller en and, eller en fugl, og så må jeg så sige, er det en prinsesse? Og det var det så. Og så legede vi det. Og så skulle vi også synge. Men Karen vil gerne have, at vi sang alle de her små børnesange. Men jeg tager sådan de små synger med, men jeg kunne ikke læse det. Så jeg begyndte bare at digte sange. Så jeg havde sådan en sang om, hvor dygtig hun var til at padle og slå lejr og være på tur og sådan noget der. Og så, når jeg synes, hun brokkede sig for meget, så lavede jeg Karne dum sangen om, nu padlede vi hele natten, hvis hun brokkede sig en eneste gang til, og vi slog aldrig lejr, og jeg klippede hende kort hårdt og farvede hendes tøj blot og kaldte hende Karsten. Og det endte med, at hun ønskede den lige så meget som den anden. Og så sad hun også og legede. Altså, hun havde sin egen padel, men hun kunne ikke rigtig forstå, hvordan det var. Så hun synes, det var nemmere at bakke. Mm. Og det er det jo også for hende, men så sad hun og legede med den, eller vaskede sin hue og alt muligt andet. Og det forfiner hun så lidt til næste tur. Der synes hun ikke, det med at synge, så sang hun selv. Mm. Men der sad hun så, der har hun så fået et sommerfuglenet med, så hun kunne sidde og fiske, eller lege med, vi har en øse med. Mm. Så sad hun og øser vand og kaster med det, eller sådan nogle flydetorv, sikkerhedstorv, så kaster hun dem ud, og så sidder og tager dem ind og leger selv, og bruger vandet til at tegne på kanonen. Så hun er rimelig god. Og så på anden tur, der vil hun også meget gerne have historier. Mm. Så der skulle jeg fortælle historier. Og det endte som, at jeg ikke anede, hvad jeg skulle fortælle om, så der må jeg bare fortælle mig om mit liv og min oplevelse og alt muligt andet. Mm. Og nogle gange der var jeg bare desperat, så må jeg sige, nu holder du kæft. Nu skal jeg lige have noget ro. Og så prøver vi også at bruge naturen. Fordi når vi padler, så er det også vigtigt for mig, at hun lærer en masse ting. Jo. Mm. Og på begge ture, der snakker vi om, hvad vi så. Altså, jamen, kom der en toppet skatteslur med små ællinger, jamen, så snakker vi om, har du set den henne? Eller når vi så renerne ligge på, nede ved vandet for at køle sig. Jamen, så kunne vi snakke om, hvad vi vidste om rener. Og det, der overraskede mig, det var meget, at hun vidste om dyr. Især på anden turen, fordi hun ser jo nørd og alt det andet, der er på fjernsynet af børneprogrammer. Og det kan hun bare huske, når de leger dyr og alt muligt andet. Så hun ved ufattelig meget om dyr, når vi lige kommer til at snakke om det. Mm. Og på den måde, så snakker vi om det, og selvfølgelig også, når vi skal igennem vand, som altså fos, altså ikke vandfald, men hvor vandet løber hurtigt, jamen, så snakker om, hvordan vælger vi, fordi jeg tror, det er vigtigt, og fandt jeg ud af også, at når vi laver noget, hun ved, hvad der sker. Mm. Jeg vil sige, at nu tager vi den her fos, og kan du se dernede i svingen, der er stille vand, der stopper vi. Mm. Og så siger jeg, og så lader jeg skal se, nu skifter vi side. Karen, vi skifter til venstre side. Mm. Kan du se nogle store sten? Og så kan hun kigge efter sten, uanset om hun ved, de er der, eller jeg kan gøre noget. Så er hun med. Ja. Så på den måde prøver vi at få dagen, og så vil hun selvfølgelig gerne stoppe. Og der siger jeg, vi har vores timehvil, og så har vi en anden regel. Det var primært på den første tur, det var, hvis der var en stor sandstrand, så fik hun en ekstra pause. Ja. Det var en sandkasse. Så skulle hun løbe rundt der og lege. Mm. Og det ville hun selvfølgelig også gerne have, når vi stoppede. Mm. Okay, ja. Og hvad så med, at hun holdt sig på land? Kunne hun også finde på at lege der? Og sådan, ja, altså. Begge aldre der? Begge aldre skal jeg stadigvæk være en del af underholdningen, men hun leger os selv. Mm. Så når vi kommer frem, så slår vi altid lejer først. Fordi det nytter ikke noget, at ikke have sat telt op, så bliver det pisse regnvejr. Mm. Det er helt sikkert. Så vi sætter ligesom lejer op, og hvis der er noget tøj, der er fugtigt fra, vi har padlet, så hænger vi det til tørre og får indrettet og så lagt soveposer ud af det. Og så kan hun lege. Mm. Og der er hun flink til at hjælpe med det. Og ellers så begynder hun at rende og lege, mens jeg får ordnet ting. Mm. Og der kan hun meget nemt bruge naturen.
Altså ride hest på træstammer og gå balancegang og kaste sten i vandet og lege med hunden. Jeg har hund med. Ja. En stor hund, som hedder Dino. Og der elsker hun at kaste sten i vandet og siger plask, og så gør han af dem. Det var han så blevet for snu til på anden tur. Men så går hun rundt og kommanderer med ham eller leger eller andet, og så leger hun med usynlige venner derude. Og så kan jeg høre, hun snakker. Så får hun en gryde og en ske, kommer hun ofte og beder om, og så går hun og leger med det. Ja. Og så vil hun gerne lege med mig jo. Mm. Og der, for ligesom, når vi er ude i dagstimerne, så for ligesom at have noget at lave, jamen, så har vi også alle mulige godter med, som bliver en leg. Fordi så kan jeg sige, at hvis vi laver bål i dag, så bærer vi boller. Mm. Eller laver pandekager, eller laver kage, og rester skumfiduser, eller cocktailpølser, eller laver popcorn. Fordi så er det ligesom, nu samler vi brænde, og det er der en god grund til. Mm. Og så samler vi brænde sammen og laver bål og alle de her friluftsting. Og det samme kan vi stå og fiske lidt. Mm. Ikke at hun synes det er, så står vi og fisker lidt, eller går det, der hedder fotosafari. Mm. Det fik jeg lavet lidt bedre på anden tur, for det var ligesom om hun var bedre. Men jeg går og tager mange billeder, fordi jeg skal bruge dem og alt muligt andet, og jeg godt skal lide det. Mm. Og så har hun fået sit egen kamera, fordi første tur, der fandt jeg ud af, at det bedste hun vidste, var at få mit lille kamera. Mm. Så nu anden tur, der har simpelthen givet hende det kamera, så hun også havde det. Mm. Og så gik vi ud for at tage billeder af blomsterne, der springer ud, eller lort. Vi havde altid gætten lort. Hvis vi så kunne hun gå hen og sige, det der det er lemmingelort, og det der over det er en el-lort. Mm. Og så kunne vi snakke om spor og hvad der ellers er. Og så meget tiden gik jo også ind i teltet, fordi så er der dårligt vejr eller aften og sådan noget. Mm. Og der havde vi lege på begge ture. Det har egentlig ikke ændret så meget. Der vil hun gerne lege med mig. Mm. Lege flyvemaskinen, det blev godt nok hårdere for mig. Og kaste med bolde. Og, heldigvis, når de bliver ældre, så kan man også begynde at spille spil. Så vi har kort med, så man kan sidde og spille kort. Og begge ture har vi tegnet meget. Vi har altid tegnet meget. Mm. Og vi sidder og tegner alt muligt, men vi sidder også og tegner om ting, en af os har set i løbet af dagen, vi ikke fik billedet af eller sådan noget. Fordi så kan vi sidde og snakke om, hvordan var det, at det var? Mm. Altså, hvordan var det, at bæveren dykkede under kanonen? Så kan jeg sidde og tegne det. Ah, det var sådan, du så det. Mm. Og så hygger vi os med det. Mm. Og så har vi selvfølgelig alt moderne med. Altså, vi har iPads med. Mm. Fordi når vi er på de lange ture, så en solceller og en iPad, det er jo bedre end mange bøger. Mm. Så hun kan sidde med sin iPad og se podcast, vi har hentet, eller småbøger og sådan noget der. Mm. Og så har hun lidt legetøj med. Mm. Hun kan sidde med noget Lego, og fingerstrik er hun glad for. Mm. En bamse og lidt, hun kan klæde af og klæde på. Ja. På første tur, der hun fået en bamse, der også havde sovepose og regntøj og rygsæk, så hun kunne have sørget for, at den havde det rigtige på. Mm. Så hun er god at lege rundt, men der er selvfølgelig også en masse underholdning fra min side. Mm. Og så på anden tur, da hun var blevet ældre, så valgte jeg også, at der skulle være skole. Ja. Så en af delen af det var, at hun skulle lave skoleopgaver. Ja. Fra at sidde og regne og lave alfabet. Så skulle hun læse bøger for mig. Første tur, der læste jeg pixiebøger for hende. Ja. Nu var det hendes tur til at læse for mig. Ja. Og hvis hun så skulle have læst højt på bøger, så var det fra iPad'en. Men så sad hun og læste højt og lavede skoleopgaver. Mm. Og så havde vi sådan en friluftsskole, hvor hun skulle lære om de ting, vi så. Ja. Hun har altid haft sin egen kniv og brugt øks og alt muligt andet. Så render hun rundt med det, og det er hun god til. Men nu skal hun også lære lidt om kompas og sådan sige, hvor er nordpil, og prøve at lære hende om småting, og prøve at bygge det op, når vi er derude. Så du kan næsten høre, at der er jo masser at lave. Ja, så der er masser at lege. Ja. Og ofte har jeg også masser, jeg skal lave. Mm. Altså, så skal jeg indrette, så skal vi lave noget mad, og jeg skal lave noget vand og sådan noget der. Så er hun god til at ligesom gå ud og lege. Mm. Og så når hun falder i søvn, jamen, så har jeg tid til mig selv. Ja. Ja, det lyder da godt. Mm. Og hvad så med dyreoplevelser og sådan noget? Havde I meget af det? Jamen, ja og nej. Altså, ja. Jeg skal slet ikke klage over, hvor mange dyr vi møder, men for begge dyr gælder det, at jeg har en datter, og jeg har en hund med. Mm. Og i og med, at vi snakker hele tiden og larmer og synger og alt muligt andet, jamen, så har vi ikke mødt bjørn eller ulv eller los eller sådan noget andet, som man kunne fornemme eller forvente i de områder, vi har været, fordi det er de områder, hvor der er allerflest. Mm. Men vi har absolut mødt rigtig mange oplevelser. Altså, rener, elge, hvad der skal være, og det gør jo også, når vi er der i 45 dage, vi kommer tæt på. Mm. Så på begge ture har vi haft helt unikke med dyreoplevelser. På første tur var der mange rener, som lå nede ved vandet. Og de gravede ligesom sådan nogle huller i sand ned ved vandet. Og det tænkte jeg, det var meget sjovt. Det var simpelthen for at køle sig. For så kommer vandet jo ind for sandet. Mm. Og det så lå der, at vi kom forbi med en datter, der sidder og så snakker om, hvad hun ser, og en hund, der gør af dem. Jamen, så lå de bare og glodede på os. Men kalvene, de var lidt mere nervøse, så de lå sådan rundt og kom tilbage igen. Og vi mødte dem også i fjeldet og havde masser af fugle og fugleunger. Mm. På anden turen, der var vi mere heldige med, at da vi for eksempel var på vandreturen,
der havde vi ugler. Mm. Først var det en mosehornsugle, de er altså næsten en meter i vingefang. Hold da. Den kom og svævede rundt om os og kiggede på Dino og fløj rundt og hoppede ned og satte sig og fulgte os i 5 minutters tid. Og ved en anden lejr, lige inden vi skulle slå lejr, der var 2 høuler. De er ikke så store igen, men de angreb hunden. Mm. Så man altså ikke ned og sætte kløerne i ham, men de dykkede på ham og ligesom prøvede at markere. Mm. Og det havde jeg oplevet før, så der gik jeg op og slog lejr og vendte tilbage igen, og så gjorde det samme igen. Og da vi så ligesom gik lidt rundt i området, så forsvandt de. Mm. Og så vidste jeg, at vi skulle til at kigge. Og så gik vi og kiggede, for jeg oplevede det før i Nordøstgrønland, hvor ugler har angrebet slædehundene, fordi vi er tæt på deres rede. Okay. Men det viste sig, at der var ikke en rede, fordi ungen sad op i træ. Den var så stor, og den var kravlet op i træ, og så sad den bare der. Mm. Så der så vi den her lille pjuske unge der. Og, det. Mm. Og senere på turen havde vi også flere elge med små kalve. Især en elg, der kom ud, hvor vi startede på kanoturen. 50 meter fra os i sådan noget moseområde. Der kom ud med 2 bitte små kalve. Mm. Så mange gange på turen får vi nogle unikke oplevelser, hvor de kommer tæt på. Og især, når vi er der om sommeren, så er det jo ynglesæson for fuglene. Så der er ufattelig mange ællinger og gæslinger og alt muligt andet, som er omkring os. Ja, ja, og det er vel lige noget for din datter med alle de dyr, er det ikke? Jo, det er også min passion. Ja. Altså, det er jo også grunden til, at jeg tager hende med derud. Mm. Altså, det er jo fordi, et for at få roen derude, men min store passion med alle mine rejser, uanset hvad jeg laver, det er jo at rejse ud og se årstiderne skifte og møde dyrene og det. Mm. Så den glæde vil jeg også gerne give videre til hende. Ja. Og så er der også et eller andet om at have set det selv. Det er fedt at se det på fjernsyn, når BBC optager det, og det er helt close-up, og jeg ved ikke hvad, men det er altså også noget andet, når de er der rigtigt, og vi sidder og ser på det. Ja. Så det er det helt store ting i det for os, at se både på natur og dyr. Mm. Ja. Hvad tænker du, hvad er sådan noget med regnvejr? Hvordan tog hun det, sådan, når det... Jamen, regnvejr er jo, hvad det er. Altså, hvis vi er på vej på turen, og det kommer en by og sådan noget der, så har hun, jeg har altid sørget for, at hun har noget godt udstyr. Så har hun noget rigtig god regntøj. Og så var vi ligesom derude, og det er jo aldrig fedt. Og vi, begge ture har vi haft overliggerdage, hvis det virkelig har været storm og pis, regnvejr. Mm. Så har vi taget en hyggedag i teltet, og startet multibrænderen op og lavet pandekager ind i teltet. Mm. Men i dagligdagen, så stopper vi ikke. Og når man er i den nordlige del af Skandinavien, så skal man bare være klar på, at det bliver rigtig meget regn en gang imellem. Så hun tog det meget pænt? Så ja. Så længe hun var tør og rimelig tilfreds og varm. Ja. Og det kunne vi nogenlunde regulere, efter hun lige havde lært det på den hårde måde. Ja. Og vi havde også forholdsvis godt været på begge ture. Ja. Det skal godt. Fordi om sommeren, der har man jo ofte en stabil periode, så kommer der noget dårligt vejr. Ja. Det var mere, når vi tog igennem vandfald og fos, hvor der kommer vand ind i kanonen. Hun var lidt mere bedugget. Ja. Ja. Jamen, hvordan tog hun fossene? Men det var jo sådan, at alle fossene synes hun ikke var det mest fede, fordi hun blev nogle gange våd og alt muligt andet. Så det var meget med at sige til hende, når vi kom ned, så kommer der fossgarn. Så tog hun ligesom regnjakken ordentligt op og hætten på og lynet til, for det havde jeg sagt, hun skulle. Og så... Så stod hun og kiggede lidt på, så sagde hun, boblevand! Og så tog vi derned af. Mm. Og så gyngede der ned. Når vi så kom ned, så kunne jeg godt se, at hun kom op, så græd hun og alt muligt andet. Så det var sådan, er du ked af det? Ja, det var lidt farligt. Sådan, en gang til! Og så tog vi den en gang til. Men de lidt vildere foss, der kunne jeg godt se på hende. Det var sådan nogle gange, her. Men hvis jeg ligesom kunne se, at de var okay, så tog vi dem. Ja. Så længe jeg ikke gjorde over det. Og så ned i bunden, så er det jo tit, der er lidt større bølger. Fordi når vandet kommer ned, så graver det ud, og så står der nogle store bølger. Og dem pløjer vi ligesom igennem, så vandet kommer ind over. Og der var et par gange, hvor jeg gjorde hende fuldstændig gennemblødt, selvom hun havde regntøj på. Mm. Så var hun sådan lidt, men så 5 minutter efter, så smilte hun igen. Ja. Og det jeg gjorde på anden tur, der var fossene lidt længere. Der var mange af dem, der var op til 2-3 kilometer lange. Mm. Og når jeg skulle tage dem, jamen, så var det ligesom at finde ud af, bagefter når hun sagde, at det var farligt, synes hun stadigvæk, det var sjovt. Så jeg brugte humor. Hvis jeg kunne lave grin med, at hun havde grinet af det, så vidste jeg, det var okay. Og hvis hun var sådan lidt mere, så var det på kanten. Ja. Og det skal også siges, at jeg kaster mig ikke bare ned ad en fos. Jeg prøver at se, om jeg kan overskue den. Altså, jeg skal ligesom kunne se enten enden og sige, det er okay, eller sige, den er rigtig lang, 2-3 kilometer, men hvis jeg bliver over i højre siden, jamen, så kan det godt være, at det går stærkt, men jeg kan padle ind i siden, og altså, jeg skal ligesom kunne se en udvej, eller et hjørne, hvor der er stille vand, og så tager vi dem. Og hvis vi ikke kan overskue dem, jamen, så måtte vi gå i land, og så gik vi faktisk ned i enden, inden vi begyndte at bære, fordi jeg gad jo ikke at bære. Mm. Og når vi så kom derned af, så stod vi og kiggede lidt. Og sagde, okay, den kan godt padles. Og så sagde min datter jo tit, kan jeg så ikke blive her? Og så efterlod jeg hende faktisk. Så bandt jeg hunden omkring. Mm. Og så gik jeg tilbage og padlede dem.
Og hvis det så ikke var muligt, jamen så tog vi jo land og begyndte at bære. Og så delte jeg det op i de her fem læs. Og på første turen havde jeg jo lovet moren, at jeg altid kunne se Karen. Men det fandt jeg jo hurtigt, at det fungerede ikke. Fordi når vi gik frem, så gik Karen med de første ture. Og hvis den for eksempel var 700 meter, jamen så delte vi den op i 2-3 stykker. Fordi så kunne jeg gå frem, og så når vi skulle tilbage, så stod Karen og kiggede på mig, og så sagde hun, jeg skal op på skuldrene. Så måtte jeg slæve hende tilbage. Og så når vi havde gået på tur, så ville hun hellere blive og lege. Og så efterlod jeg hende faktisk. Og så gik jeg selv ned, og så løb hunden ligesom, hvis der ikke var dyr, så løb den fri, eller så den bundet op ved hende, sådan, at hun havde den tryghed. Og hvordan gik det så med, at hun sad der alene så? Det gik super godt. Der var kun én gang, hvor jeg kom op, og hun skreg, så der kom jeg med det sidste læs, så der må jeg smide kanonen, og så løb op, og der hang hun så på en sten, fordi hun er gået op, og så blev hun hap fra den sten til en anden, og så var hun glædent. Og så sagde hun ligget på den der sten, og så når hun prøvede at rejse, så gled hun længere og længere ned, og der var 1,5 meter ned, eller sådan noget. Så havde vi bare en aftale om, hun ikke hoppede på sten. Men hun var faktisk utrolig cool med det, fordi hun følte sig tryg. Og jeg var også lidt i starten, efterlader man en 3-årig alene. Men når jeg havde gjort det nogle gange, jamen, så virkede det. Og den længste, hun var alene, var faktisk en time. Men det var så, hvor vi ligesom havde kommet frem til lejren, og jeg slog et telt op, så hun ligesom kunne gå ind i teltet og være der. Ja. Så på anden turen, der var stort set, der var en enkelt, hvor hun var sådan lidt, det var rigtigt, det var koldt, og det var sådan lidt, der har hun ikke lyst til at blive. Så fandt vi et bedre sted at efterlade hende. Ja. Fordi så kunne jeg ligesom padle det farlige stykke, eller der, hvor jeg synes, hun godt kunne komme med. Og så kunne hun bare hoppe op sammen med hunden igen. Så vi fandt sådan en god dernede af, hvor hun måske vil sige, at når han var vild, og anden turen, der gik det også galt. Der må jeg desværre sige, at vi væltede, uden det var vildt. Vi væltede ikke i sådan et stort strømfald. Vi væltede, fordi jeg tog for meget fart af hende. Og så var der et par gange, vi var fuldstændig bordfyldt. Og det skal så igen måske pointere sådan, at jeg siger, at en bordfyldt kano, det er måske der, mange kommer galt afsted. Men jeg har jo prøvet at tænke fremad, så alt mit udstyr, det er bundet ned i. Og der er sådan et sprayskirt, som gør, at der ikke kommer så meget vand i. Men det holder det hele ned, så når den er helt bordfyldt, så flyder min kano faktisk stadigvæk. Den er ikke sjov at navigere og dreje rundt med, men jeg er ikke udstyr, der falder ud og alt muligt andet, sådan at sikkerheden går på. Jeg er selvfølgelig ikke stolt, når min datter sidder gennemblødt foran, men det er en del af det. Ja. Og hvad så i forhold til sådan med konflikter? Var der færre eller flere end derhjemme? Jamen, overordnet set, så er der jo næsten ingen konflikter. Altså, det er helt vildt. Fordi jeg har også læst i de her bøger, at det er jo super let at rejse med børn. Så det gik jeg ud fra. Og jeg har ikke forestillet mig andet. Og det viste sig også at være 10 gange lettere, end jeg havde forestillet mig. Fordi vi skal ikke noget. Selvfølgelig skal vi padle de her 4-5 timer, eller vandre de her 4 timer. Og der er brok, og der er alt muligt andet. Men det er jo ikke en konflikt, fordi vi går og leger og hygger os. Og vi skal nødvendigvis ikke videre. Og vi kan slå lejer, når vi vil. Så det er mere sådan lidt hyggebrok over, hvad der er. Og hvis der er konflikt, så det, der var mest fantastisk, synes jeg, det var, at hun ikke råbte på sin mor. Altså, hun sagde ikke, jeg vil hellere være hjemme, eller bare mor var her. Så blev hun sur på mig. Og så når det var over, så var vi gode igen. Og ofte på den første tur, jamen så var det sådan, når hun havde været sur, så var det fordi, hun havde slået sig. Og især efter vi havde Low Kitty-plaster, så ville hun gerne have Low Kitty-plaster på. Så var vi ligesom gode venner igen. Og anden tur, der var hun mere sådan fornærmet. Og det var meget sjovt at se den ændring, at der kom sådan, der skulle jeg til at gætte. På første tur, der skreg hun jo, hvad der var galt. Men nu lå hun bare sur, og så var det blevet fornærmet over et eller andet. Men det var ufatteligt let, fordi at det er så frit. Og jeg tror også, meget mindre, ikke, i forhold til i dagligdagen derhjemme. Jeg tror også, vi skylder folk at sige, at når jeg er 45 dage derude i sådan noget her, grunden til, at jeg siger, at der ikke er noget, og vi tager ned af fosser og alt muligt andet, det er jo, at jeg har en lang, lang baggrund for friluftsliv. Altså. Både med de færdigheder, jeg har lært i militæret, eller i ærekorpset og slædepatruljen, men også alle de ekspeditioner, jeg har lavet. Så når jeg er derude, så det eneste nye for mig, det er, at jeg har min datter med. Ja. Altså, jeg har styr på, hvordan vi kan tørre tøjet ind i teltet. Jeg har styr på brænderne. Jeg skal ikke tænke over, om vi har mad nok med, eller hvordan vi gør det tingene. Altså, hvis der kommer en eller anden situation, jamen, så kan jeg handle på den. Jeg er jo i et trygt miljø for mig. Ja, du er på hjemmebane. Ja, jeg er fuldstændig på hjemmebane. Altså, ja. Groft sagt kan du svare til, at jeg tager min datter med på arbejde. Ja. Og jeg tror også, det er mere sikkert for os at være der, end hvis jeg putter hende ind i bilen og kører tilsvarende timer på motorvejen. Ja. Så tror jeg, der er større chance for, at der kan ske noget. Ja. Så, okay. Så, ja, og hvad har det sådan for betydning for jeres forhold, når I er kommet hjem, og I har været på de her ture sammen alene? Jamen helt sikkert. Altså første tur, der kunne jeg jo se, da vi kom hjem, at vi, selvom hun var 3, og mange sagde, at det kommer hun ikke til at kunne huske,
hun kan huske ufattelig mange ting, så det blev vores fælles referenceramme, og et fælles vores sprog, vores måde at snakke sammen på, fordi det er hele tiden referencer, hun kommer med til at sige, det var ligesom, da vi gjorde på tur, og hvis vi står i zoologisk have og ser dyr, dem så vi også på tur. Hvis vi tager ud og overnatter, det gør vi jo også, når vi er hjemme. Altså ud på en eller anden. Når hun så indretter til, så kan jeg se, jamen, så ved hun, hvor alting er. Så hun er fuldstændig hjemme. Og det betød rigtig meget for mig, at det er ligesom, vi har noget unikt sammen, som andre ikke er en del af. Det er vores. Og det kunne jeg også se nu her på anden tur, at hun faldt fuldstændig ind i de rammer der. Og så har vi bare fortsat ud af den sti. Og da hun blev dygtigere og dygtigere til nogle ting. Og jeg tror, det er godt for os at have de her unikke ting. For det har også handlet meget for mig om at finde farrollen. Altså, jeg har ikke haft nemt med at blive far. Fordi jeg synes ikke, det er nemt. Men for mig har jeg fundet et sted, hvor jeg kan være den bedste udgave af mig selv. Det kan godt være, at jeg ikke er det i dagligdagen. Jeg bor ikke sammen med min datter og har en hver 14 dage. Jeg rejser på lange ekspeditioner, hvor hun ikke ser mig i 2-3 måneder og alt muligt andet. Så der misser hun mig en masse. Så der prøver jeg så at være den bedste udgave af mig i det her. Og det har jeg fundet ud af, når vi er sammen om passionen. Og det prøver jeg egentlig også at bare tage ind i hverdagen. Altså fra vi sidder og tegner, når jeg har en, eller vi tager på museum, eller havnerundfart, eller et eller andet, hvor jeg synes, det er sjovt, og jeg har sat tiden af også. Jamen, så kan jeg give hende meget, meget mere. Så det har, det har lært mig en masse om at være far. Ja. Og vil du anbefale andre at tage deres børn med ud i vildmarken? Jamen, det vælger, hvis de har forudsætningerne på plads. Og så hellere, i stedet for at sidde hjemme og drømme om en 3 ugers tur til Sverige i kano, hvis man aldrig har prøvet det før, så er chancen bare for, at man får en lidt mindre god tur stor. Fordi så skal man både styre på lejrlivet og myggene og alt muligt andet. Så må man se, være ærlig over for sig selv, hvor man er. Og så kan man jo bygge det op. Hvis man er klar til kanoturen, så gør man det, eller så tager man i shelter og prøver at overnatte en nat. Og har man aldrig prøvet at være i shelter før, jamen så tag maden med hjemmefra. Tag soveposer, dyne og alt muligt andet. Så det eneste, det skal være, det er at sove udenfor første gang. Og så kan man jo bygge op til der. Men jeg mener bare, man skal bare lave noget med sine børn, man er passioneret omkring. Ja. Fordi så kan de mærke det. Og så glider det helt lettere og bedre. Og sådan. Ja. Og nu har du udgivet en masse bøger om dine tidligere ekspeditioner. Ja, det er min næsten solotur. Ja. Har du så også en bog på vej omkring turene med hende? Så? Ja, jeg er i gang med at skrive den. Ja. Hvornår den kommer engang i 17, regner jeg med. Ja. Bøger, det er jo en underlig proces. Og der skriver jeg også om begge vores ture, men alle de her småture, vi har haft igennem årene. For jeg har lavet masser af småture med min datter, for ligesom at se, hvor hun er. Altså, så er vi ude at vandre, og så padler vi ud på den hemmelige ø i Lyngby, og ligger og kan høre S-togene og buller forbi. Men det er jo bare det her med, at vi laver noget. Og give nogle små fif til, hvordan man kan. Og det har jeg også på min hjemmeside, hvis folk vil ud. Og sove. Ja, så er der gode idéer til, hvordan man ja, gør det. Ja, jeg skrev om at vandre med barn, hvad vi har haft mad, og hvad vi går og leger med og sådan noget. Ja. Fordi vi har taget forskellige vandreture, for eksempel på den sydfynske øhavs. De bare tager nogle små etapper. For så kan jeg ligesom se, hvordan hun kan gå. Det kunne jeg opleve fra 4 år, der kunne hun så gå 8-9 km om dagen. Og som 5-årig, så gik vi 13-14 km. Og så var vi ligesom klar til at vandre på den sidste 45 dage. Ja. Og så vil jeg lige høre til sidst her. Har du nogle nye planer med hende? Ja, altså, og nu er der 1,5 år til, der er gået 3 år igen, så der skal vi afsted igen, og jeg håber, at jeg kan få økonomi og tid og alting til at hænge sammen, at der er loven, at vi skal køre hundeslæde. Ja. Så vi skulle meget gerne til Grønland og køre hundeslæde. Det er rigtig spændende. Men på tur skal vi. Ja. Og det skal vi være 3. år, så jeg kan få hende med. 45 dage hver gang. 45 dage hver gang, og så skal aktiviteterne selvfølgelig udvikle sig med hendes alder. Kanon har bare været fantastisk som en base, hvor man kan have rigtig meget, uden det gør alt for ondt. Ja. Så det kan vi udvide. Ja. Godt, jamen det var rigtig spændende at høre om. Det var godt. Så ja, og så held og lykke med dine næste rejseplaner. Mange tak, og tak for at jeg måtte komme.